verify, ready to resume the count and say go for launch. OTC, tank and boosters are go. TTC, TTC is go for launcher. And thank you. Velkommen til Rumsnak, en podcast om rumnationen Danmark og de danske rumaktiviteter inden for både forskning og forretning. Mit navn er Tina Ibsen. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. Spænd selen og start nedtællingen. Vi er klar til affyring. 2, 1, 0, and liftoff. All right, liftoff, and the clock has started. Velkommen til Rumsnak, hvor vi dengang vender tilbage til forskningen. Ja, det gør vi. Det bliver en tung, men spændende episode, hvor vi har talt med Mads Frandsen fra Syddansk Universitet om mørkt stof. Ja, for Mads og hans team arbejder nemlig med at prøve at forstå mørkt stof ved blandt andet at arbejde med partikelfysik, men også måske at kigge på den her nye forståelse af tyngdekraften, det der hedder modified gravity. Så glæder til at høre vores snak med ham. Vi skal dog også have en god håndfuld aktuelle rumnyheder, og så selvfølgelig et baggrund om mørkt stof, og det er alt sammen lige her i Rumsnak. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. Og jeg hedder Tina Ibsen. Velkommen til. 3, 2, 1, 0, and lift. Men inden vi kaster os over dagens emne, så har vi lige et par korte nyheder fra Rumland. Og selvom jeg er helt sikker på, Anders, at du har bunker, hvis det var papir, du skulle have med, så ville du komme sådan en stor binders hver gang. Ja. Men lad os lige starte med os selv her i Rumsnak. Mm-hmm. Fordi at vi kan nemlig også fortælle, at den 11. maj kl. 19-21, der holder vi endnu en liveoptagelse af Rumsnak. Og den her gang, der tager vi til Aarhus, hvor vi sammen med Science Museerne holder en helt særlig aften. Vi har nemlig fået lov til at optage ind i deres planetariumkuppel. Ja, det er fedt. Så tænk lige stjerner over, og så rumsnak i ørerne, ikke? Så det bliver altså en helt særlig aften. Ja, vi glæder os virkelig meget. Hold øje med vores sociale medier og vores website, skal vi nok skrive mere om de praktiske detaljer, men vi kan allerede nu fortælle, at aftens emne der i planetariet i Aarhus bliver solen, og vi får besøg både af forskere og folk, der har bygget teknologi til rummet. Hej, det er Fremtids Anders. I hvert fald fremtid i forhold til den studiesnak, du er i gang med at høre her i Rumsnak. Jeg indsparker lige her, at billetsalget faktisk allerede er åbent. Så hvis du gerne vil med i Steno Museets Planetarium i Aarhus og høre Rumsnak live om solen, så finder du linket i vores show notes, og selvfølgelig også snart, hvis ikke allerede, på vores sociale medier. Så det var bare lige det. Og så tilbage til studiet igen. Men Anders, lad os kravle ud af vores egen navle, og lad os komme en tur ud i rumland. Fra navlen til det uendelige univers. Det kunne være, det var vores nye tagline. Ja, det kan være, ja. Nå, vi begynder lidt mere trist med det, som efterhånden desværre er blevet kutyme, nemlig nogle af de rumrelaterede konsekvenser af krigen i Ukraine. Og jeg skal måske lige tilføje, at vi altså optager den her episode i god tid, den 5. april, på grund af påske og alt sådan noget, så der er garanteret sket mere i det her, når du lytter, men vi bliver altså nødt til at forsøge at følge udviklingen så godt vi kan. Og aktuelt så har Rusland og det russiske rumagentur Roskosmos suspenderet, som det hedder, samarbejdet med de andre nationer om den internationale rumstation. Og det sker i kølvandet på en udmelding fra NASA og ESA, som understreger, at på trods af de aktuelle sanktioner mod Rusland, så vil man selvfølgelig opretholde samarbejdet i det omfang, det er nødvendigt for rumstationens fortsatte funktion og sikkerhed. Men Roskosmos' leder Rogozin, det er garanteret ikke, som man udtaler det, men det er sådan, jeg siger det, at det kun vil være muligt at samarbejde, hvis sanktionerne ophæves, og han siger, at han vil underrette den russiske regering om, hvordan Rusland kan trække sig helt ud af samarbejdet. Så han skruer altså igen op for truslerne. Han er meget glad for den der sådan ret hårde retorik, synes jeg, deroverfra, hva'? Ja, det er måske heller ikke fuldstændig ukendt, når man tænker på, hvad der ellers kommer deroverfra. Fordi det hører selvfølgelig med til det her, at det er en del af propagandakrigen, og der er slet ikke noget omkring fremtiden om ISS-samarbejdet, der er afgjort endnu. På en lidt mere positiv note kan vi jo så også fortælle, relateret til ISS, at en astronaut og to kosmonauter, der har været deroppe sammen, og sikkert har haft nogle interessante dialoger deroppe, når mikrofonerne har været slukket, de er vendt sikkert tilbage til jorden her den 30. marts efter et 355 dage langt ophold, altså lige knap et år oppe på ISS. Og jeg håber da, at de har haft et godt kammeratligt forhold til hinanden, også på turen ned, og nu hvor de er landet. Fordi hvis man lige skal svinge sig lidt op på de høje navler, så er det jo en af drømmene om rummet, at det er noget, vi deler og kan være fælles om, uden at tage alle vores jordbundne uenigheder og fjendskaber med os. Nå, men Tina, har du ikke noget lidt mere opmuntrende ude fra nyhedsland?
Jo, det har jeg. Og særligt, hvis man er rumnørd og elsker videnskab og astrofysik. Mm. Altså, det tænker jeg mange af vores lyttere gør. Ja, så har jeg altså en spændende nyhed med i dag, fordi forskere fra Leiden Universitet i Holland har brugt det her store ALMA-teleskop, som er de her 66 kæmpe store antenner, der står i Atacama-ørkenen i Chile, til at observere et område, hvor der er planeter, der vil blive dannet netop nu. Mm. Det er jo de her altså planetdannelsesteorier, og vi må meget gerne vide noget mere om det. Og det forskerne har fundet, det er et molekyle, der hedder dimetyl. Og det er et molekyle, der består af hele 9 atomer. Altså kigget på jordbasis, så er det altså ikke et super kompliceret molekyle, men det er faktisk det største molekyle, man nogensinde har fundet i sådan et stjernedannende område, og et planetdannende område også. Så man har kigget den her såkaldte akkretionsskive, som er sådan en skive af gas og støv, der ligger omkring en lille stjerne, der er ved at blive dannet. Så det er sådan en næsten stjerne, ikke en hel stjerne endnu. Og det er altså ud fra den her skive på sigt, at planeter kommer til at blive dannet. Så det her system, hvor man har fundet dimetyl, det hedder IRS-48, og det ligger 444 lysår borte. Det er altså ret vildt, at man har kunnet detektere 9 atomstore molekyle, 444 lysår borte. Og man undersøgte altså den her skive, fordi man havde kigget på den før, og set, at der var et område, hvor det ligesom lignede det her støv og gas, det samlede sig. Og her der regnede man med at se en række mere sådan komplekse molekyler, fordi sådan noget som vand eller carbonmonoxid eller sådan, det finder man masser af derude. Men det her lidt mere komplekse, det er altså noget af det, man gerne vil se. Og der brugte man så det her ALMA-teleskop og fandt det her dimetylmolekyle. Og det kan jo lyde sådan et, okay, man har fundet et molekyle i 444 lysår borte, og hvad så? Ikke? Man har nok fundet flere end et. Man har nok fundet flere end et. Men, ja, det er ikke et enkelt, man har kunnet zoome ind på. På 444 lysår, så ja. Men altså, grunden til det er spændende, det er simpelthen fordi, at der stadig er rigtig meget, vi ikke ved om planetdannelse. Altså, i store træk, så er man styr på det sådan noget, okay, vi starter med stjernetog, og så slutter vi med et eller andet med en stjerne i midten og nogle planeter ude omkring. Men hvordan de her planeter helt præcis bliver dannet, hvorfor der er forskel på, hvilke typer planeter, der bliver dannet, altså det er stadig noget af det, man gerne vil blive klogere på, fordi altså i vores eget solsystem, 4 små planeter inderst, 4 store gasplaneter yderst, det ser ud til, at det er en fint system i det. Mm. Det er bare ikke nødvendigvis, hvad vi ser andre steder. Så det her med, hvad skal der egentlig til for at få dannet forskellige typer af planeter, og hvad skal der være til stede her, det er altså noget af det, man gerne vil blive klogere på, og det gør man blandt andet ved at undersøge nogle af de her skiver af gas, der falder sammen. Ja. Fra skiver af gas, mange lysår væk, så tager vi den lige helt tilbage til jorden, eller næsten i hvert fald, fordi jeg har altså lige en nyhed mere om den internationale rumstation. Nu nævnte jeg, at vi optager her den 5. april, og i talen stund er det meningen, at der den 8. april skal opsendes en fuldt privat mission med SpaceX i et Crew Dragon-modul op til ISS. Det er rumfirmaet Axiom og deres første mission, AX-1, det lyder som det var ramt, ikke? Yeah. Og de 4 astronauter udgør det, som muligvis er den første helt private tur til ISS, selvom det faktisk er lidt snyd, fordi en af dem, der hedder Michael Lopez Alegria, hedder han vel, er tidligere NASA-astronaut, så ah, det er okay. Lidt snyd. Ikke? Men de har noget hjælp med. De har noget hjælp med, ikke? Der er nogen, der har prøvet det før. Det er jo i sig selv en lille nyhed, men det, der egentlig fik mig til at nævne det, er et af de eksperimenter, de har med op til den internationale rumstation på deres 8 dage lange ophold, nemlig en helt særlig hjelm, som kan måle hjernebølger, altså lave EEG-målinger. Det er en hjelm, der kommer fra et israelsk firma, der hedder Brain.Space, og skal bruges til at undersøge, om man kan se effekter af den lave tyngdekraft på astronauternes hjerner. Så de skal alle sammen i flere omgange have den på, 20 minutter ad gangen, i 3 omgange hen over de 8 dage. Så sammenligner de med en baseline, de har allerede prøvet at have hjelmen på hernede på jorden, og så skal de også lave nogle optagelser, når de kommer tilbage. Simpelthen for at se, om hjernens aktivitet bliver påvirket, ligesom resten af kroppen bliver påvirket, altså både knogler og muskler osv., det ved vi jo, har det faktisk ret hårdt ude i rummet, ikke? Og nu er spørgsmålet også, reagerer hjernen på samme måde eller på tilsvarende vis, ikke? Ja, det bliver super spændende, fordi der er jo, jeg ved, der har været lavet sådan nogle undersøgelser, hvor man har vendt folk, sådan, altså lagt dem ligesom ned, så man får lidt samme effekt af tyngdekraft, hvor man simpelthen ser, at folk bliver langsommere og dummere. Yeah. så det er ikke en god ting at være i rummet, men det er jo interessant at se, altså nu hvor man direkte kan måle det, for det her var jo bare et forsøg, der var lavet på jorden. Ja, yeah. Og skulle måske lige nævne, den her hjelm, den er også ret speciel, ikke? Altså hjelmen, som kommer fra Brain.Space, ikke? Der er jo en masse følere integreret i det, som kan måle hjernebølgerne, og den ligner altså mellemting mellem sådan en astronauthjelm og så en
kæmpe cykelhjelm i overstørrelse fra år 2040 eller et eller andet. Jeg ved ikke, om du har set et billede af den. Nu får du den lige at se her. Vi skal nok lægge et billede selvfølgelig til... Den er sådan lidt retro på en eller anden måde. Ja, og så hvad hedder det, skal du næsten lige se et billede af en, der har den på, fordi du kan godt fornemme, at den er altså temmelig stor, ikke? Og jeg ved ikke, altså... Kan du forestille dig at have den på? Altså, nu er jeg glad bruger af cykelhjelm normalt, så jeg er vant til at lide. Skønheden lader vi lide for at være okay, sikker. Men jeg ved ikke, det er nok ikke noget, jeg ville sådan have på som sådan fashion accessory. Det tror jeg ikke. Vi skal selvfølgelig nok lægge et link til Brain.Space, så man også kan se den her cykelastronaut-hjernehjelm. Har du nyhed mere, Tina, eller må jeg brede mig? Jeg har holdt igen, så du har kunne få lov til at brede dig, Anders, den her gang. Okay. Take it away. Vi bliver i sådan den lidt kuriøse afdeling, fordi jeg bliver simpelthen nødt til at nævne, at den kunstner, der hedder Jeff Koons, har annonceret, at han senere i år vil sende et lille udvalg af skulpturer til månen for at fejre 50-året for den foreløbige sidste mission deroppe, som var i 72. December 72? Ja. Var det jo, jeg tror, det var de lige lige der. Ja. Og da jeg så den her nyhed, så tjekkede, og det var ikke den 1. april, det var den 29. marts, fordi det lyder fuldstændig som en april snart. Der er ikke detaljer om, hvilke skulpturer det drejer sig om, men man håber jo, at det ikke bliver nogen af de temmelig eksplicit realistiske værker, han har lavet med sin ekskone, pornostjernen Cicciolina. Han har lavet nogle kæmpe store skulpturer af de to, som leger på forskellige måder, siger jeg i den her podcast, som også skal lyttes af børn, ikke? Så er det måske bedre, trods alt, at han har lavet også kæmpestore skulpturer, som fortolker ballondyr og den slags. Altså, okay. Det er virkelig popkunst med stor streg under pop. Ballondyr på månen? Ja. Du hører det med til historien her, i forhold til de der kæmpe, kæmpe store skulpturer, Jeff Koons har lavet, at hans skulpturer skal der op med en robotlander, der hedder Nova C, som kommer fra et firma i Texas, der hedder Intuitive Machines, og de skal kunne være i en lille plexiglasboks på cirka 15 gange 15 centimeter. Så det er altså ikke nogen kæmpe store pornoskulpturer eller ballondyr, som er 3 meter over skuldrene, der skal der op. Men vi ved ikke mere om, hvad det er, og vi ved ikke særlig meget mere om planerne. Det kan godt være, at det ender med at være et pressestunt, men altså, jeg bliver simpelthen nødt til at sige det. De har i hvert fald fået det med her i rumsnak. Hvad tænker du? Kunst på månen? Ja eller nej? Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Men det kunne da være fedt, hvis det så var lavet ting, der kom fra månen. Ja. Altså sådan en regulit... Robot deroppe, der kunne bygge kunst. Ja. Sådan, ja. Jamen, det må være vores næste bud. Det tænker jeg. Ja, månekunst af månestøv på månen. Sådan. Nå, jeg har faktisk også en videnskabelig nyhed. Sådan, Anders. Ja. Vi har jo nogle gange talt om det her store LIGO-eksperiment i USA, som... LIGO. Ja, okay, så siger vi LIGO, altså. Men i 2016 i hvert fald, tror jeg, det var, at de første gang lavede bekræftede målinger af tyngdebølger, svingninger i selve rumtid, kontinuummet, som følger af sammenstød af sorte huller, tror jeg, var den måling, man lavede, ikke? Jo. Ja. LIGO, første i hvert fald. Som jeg ikke må sige, jeg må sige LIGO, det står for, og det er virkelig en alkoholtest, ikke? LISO, flot, Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory. Prøv lige at sige det 3 gange hurtigt efter hinanden, det var ikke en udfordring, men... Jeg har virkelig lyst. Jamen, så prøv. Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, Laser Interferometer... Yes. Det gik den galt. Du sad lige og havde det, jeg ville klare den. 2 gange. Ja, tæt på. Nå. Og sagt meget kort, så fungerer det ved, at man sender 2 laserstråler ud for at blive reflekteret i spejle, der befinder sig 4 km væk. De 2 stråle er vinkelret på hinanden og kan på den måde registrere, når rummet bliver trykket en lille bit smule sammen af tyngdebølgerne, fordi den ene laserstråle er en lille bitte smule langsom om at vende tilbage end den anden, fordi den første skal bevæge sig lidt kortere. Mm. Nå, det er jo meget, meget små afstande, selvom 4 km er langt. Og få det til at fungere her på jorden, så er det jo meget, meget kort. Mm. Og de målinger, de forskelle, man kan måle, er nede i størrelsesordenen en 10.000 del af diameteren på et proton. Så det skal være ekstremt nøjagtigt, selv med de her 4 km lange laserstråler, for at kunne registrere de her tyngde bølger. Og det er også en af grundene til, at man meget gerne vil bygge, nu kommer vi snart til nyheden, bygge et meget større LIGO-eksperiment. Men hvordan skal man lige gøre det? Fordi der er mange faktorer her på jorden, der kan påvirke strålerne og spejlene, og jo større man vil bygge det, jo sværere bliver derfor alting til at fungere fuldstændig nøjagtigt. Men der er altså en række forskere, som nu har foreslået, at man bruger månen som en del af en forsøgsopstilling til sådan et LIGO-eksperiment, hvor vi altså kort sagt skal måle afstanden til månen ultra
præcist og registrerer små variationer, der kommer, når tyngdebølgerne trykker og trækker rummet mellem jorden og månen og rummet omkring os, og det vi befinder os i selvfølgelig. Og vi kan måle den her afstand op til månen super præcist, fordi astronauterne, der var på månen, var smart nok til at efterlade spejle, som vi konstant sender laserstråler op til og får dem reflekteret ned til os selv, som giver os gode målinger af den tid, det tager for strålen at ramme jorden og bliver reflekteret tilbage, og derfor ved vi præcis, hvor langt den er væk. Og for lige at sætte trumf på, som om det ikke var nok lige at skalere op fra 4 km til, hvad er det, omkring 300.000 km eller sådan noget, der er op til månen, så foreslår forskerne også, at man senere vil kunne bruge andre binære systemer, for eksempel med pulsarer, på samme måde, som man altså kan bruge jorden og månen som et system til at reflektere, eller til at måle tyngdebølger ved at måle afstanden på refleksioner mellem de to himmellegemer. Ja. Så hvorfor ikke bare gøre resten af universet til et stort fysikforsøg, nu vi er i gang? Jeg synes virkelig, det er et cool forslag. Lad os se, om det bliver til noget. Det er da, det er jo sådan hele den her idé, man måske har med de her konstellationssatellitter, der bare er taget videre til det ekstreme. Ikke? Altså det her med, at hvis man i stedet for bare sende en satellit afsted, så sender forskellige konstellationer afsted med mange satellitter, ja, så kan man noget helt andet, fordi man får den der rumlige dimension med. Så det her er måske mere ekstremt end det, jeg har hørt før, men det er meget cool. Ja, det er det cool. Og så en meget, meget lille kort bonus, fordi det ville ikke være en rumsnak, hvis der ikke var bonus. Jeg vil bare tilføje, at vi måske som en lille optakt til vores rumsnak live, der skal handle om solen, i vores show notes linker til et virkelig, virkelig flot billede af solen i ultrahøj opløsning, som ESA har lavet ved at sætte 25 fotos sammen fra Solar Orbiter til et billede, som er taget fra ca. 75 millioner kilometers afstand. Det er jo sådan relativt tæt på, og det er virkelig et flot billede. På ESA's site, der kan man zoome ind i det her billede og se en masse detaljer fra solens overflade, og ellers så kan man, og det har jeg gjort på alle mine devices, også downloade det her store billede og bruge det som baggrundsbillede, for eksempel på sin computerskærm eller sin mobil. Og jeg bliver altså man glad og lun helt ned i maven, hver gang jeg tænder for min computer for tiden og ser det der fantastisk, fantastisk flotte billede af solen, og det linker vi selvfølgelig til, som sagt, fra vores show notes. Så har jeg heller ikke mere i dag. Nej, men jeg tænker, det kunne være, at vi skulle lave en ekstra udgave af rumsnaksen, der kommer hver 14. dag, der hedder Anders rumnyhedsteam eller sådan noget, så du kan få lidt afløb. Ja, en lille rumsnaks spin-off. Ja. Jamen, det kan da godt være. Hvis der er nogen, der vil betale for det, så gør vi det. Ja. Det var en opfordring til både dem, der er trætte af mange nyheder, men også dem, der vil have flere af dem. Ja, dem, der har penge, ikke mindst. Okay, it's a nice ride up to now. Nå, Tina, lad os komme til emnet, og det skal handle om mørkt stof igen. Igen, ja, fordi vi vender tilbage til mørk stof. Det er jo et emne, vi har været inde på et par gange før, men hver gang har vi jo sådan haft nye perspektiver på det, fordi det er jo tit sådan, når der er noget, vi ikke ved, hvad er, så er der mange forskellige indgange, og der er mange forskellige fagligheder, der kan arbejde med det samme. Altså fordi vi ved ikke, hvad mørk stof er, og rigtig nok, som jeg og mange af mine kolleger vil sige, så mørk stof er altid sådan en, hvorfor kaldes det mørk stof? Det burde være usynligt stof, eller transparent stof, eller hvad man ellers kunne sige. Fordi lige så snart en astronom kalder noget mørkt, så det er noget, vi ikke kan se. Sort og mørkt er ikke det samme. Så det er lige alle sammen derude. Det hedder ikke sort stof, det hedder mørkt stof. Fordi sort vil være noget, der absorberer lyset, og det foregår der ikke ved mørkt stof. Det er simpelthen noget, hvor lys overhovedet ikke interagerer med det. Så kigger vi ud, jamen så er det sådan, at grunden til hele den her idé om mørkt stof er kommet frem, det er simpelthen fordi, at universet ikke opfører sig, som det burde. En af de ting, når vi kigger efter mørk stof, det er for eksempel, når vi kigger på rotationen af en galakse. Kigger vi på rotationen af galakse, så kan vi se, at alle stjernerne i galaksen, de bevæger sig så nærmest simultant rundt i den her galakse. Og det er meget forskelligt for, hvordan planeterne for eksempel bevæger sig rundt om solen. Fordi det er sådan, at vi kan se, at jo tættere på solen i vores solsystem man kommer, jo hurtigere skal man bevæge sig rundt om solen, for ikke at blive, kan man sige, opslugt af solen, ikke spiraler ind i solen. Og det vil sige, at Merkur bevæger sig hurtigere, jorden langsommere, og når du kommer helt ud til Uranus og Neptun, så bevæger de sig noget langsommere omkring. Og det skulle man jo tænke, at det var jo så det samme i en galakse som Mælkevejen, fordi at du har rigtig meget masse samlet, som kunne være solen i det her system. Og så jo længere ud man kommer, jamen jo langsommere vil de skulle bevæge sig. Men det er faktisk ikke det, vi ser. Vi ser den her hastighedsprofil, som man kalder det, være konstant hele vejen ud. Og det gør også, okay, hvad sker der så? Fordi de yderste stjerner burde jo simpelthen bare fise af helvedes til ud, og ikke være en del af galakserne. Og uanset hvilken galakse vi ser på, så er det det samme. Og der var jo så nogen, der kom frem til, okay, hvis der nu var 5 gange så meget af noget, vi ikke kan se, som vækst virker via tyngdekraften, så ville det passe. På samme tid, så har man også, og det er jo noget, vi også har talt om, de her store simulationer af universet.
Der er noget af det, man har kunne kigge, det er, jamen, hvis vi laver en udgave af det tidlige univers, propper den masse ind, vi har, og så trykker på play, sådan, hvor lang tid går der så, før vi får de første stjerner? Jamen, de fleste af de her modeller siger, der går omkring 1 milliard år. Problemet er bare, når vi kigger tilbage, så ser vi, de første stjerner er dannet omkring 200-400 millioner år efter Big Bang. Men hvis vi nu propper 5 gange så meget stof ind i den her model, som det vi kan se, så passer pengene også her. Så derfor har vi fået sådan forskellige indicier på, at okay, det ser ud til, at der er 5 gange så meget af et eller andet, vi ikke kan se, som påvirker det univers, vi kan se via tyngdekraften. Og det er jo så her, hvor man er begyndt at tale om, jamen okay, det kunne være det, vi kalder for mørk stof. Hvis man er nødt til at, i virkeligheden at opfinde noget, ja, for at få det hele til at passe sammen. Men der er så mange observationer nu, som tyder på, at det er derude, eller det er nødvendigt, det er derude, for at vores modeller og vores forståelse af universet skal hænge sammen. Så det bliver jo stadig mere, efterhånden som man får nye resultater også, og nye observationer, det bliver stadig mere sandsynligt, at det er det, der er derude. Ja. Men der findes faktisk alternative forslag. Ja, fordi at der er nogen, der også går ind og siger, men det kunne jo også være, at hele vores forståelse af tyngdekraften bare ikke er god nok. Altså når vi kigger på det, så er det jo altså, på stor skala. Som astrofysiker arbejder du med den elektromagnetiske kraft og tyngdekraften. Så, ting, der lyser, og ting, der bevæger sig i forhold til hinanden. Det er sådan ret simpelt, den store astrofysik. Ja. Og der er jo nogen, der siger, okay, men det kunne jo være, at der er elementer af tyngdekraften, vi ikke forstår. Fordi kigger vi på de 4 naturkræfter, vi har, den stærke kernekraft, den svage kernekraft, elektromagnetismen og tyngdekraften, jamen så kan vi se, at vi har kunne forene den stærke kernekraft, den svage kernekraft og elektromagnetismen til, altså, til én form. Vi kan simpelthen forklare dem i forhold til hinanden. Men tyngdekraften vil ikke lege med. Den er fundamentalt anderledes end de andre kræfter. Og det gør, at der er nogen, der siger, men kunne vi forestille os, at det måske er tyngdekraften, vi ikke forstår. At vores model for tyngdekraften, som er Newton og Einsteins fortolkning af, hvad der sker, kunne det være, at den ikke var god nok? Så der er nogen, der sådan seriøst spekulerer i, okay, men hvad nu, hvis man kunne arbejde med det her modified gravity, eller modificeret tyngdekraft, og så forklare det her ekstra 80% af noget, vi mangler via det. Så det er jo sådan en anden tilgang til det også. Ja, at vi ikke er nødt til i gåseøjne at opfinde 80% af universet, som er transparent, eller vi ikke kan se, og som vi ikke kan interagere med, for at få alle beregningerne, de observerede bevægelser, til at hænge sammen. Det kunne være, at der simpelthen er nogle grundlæggende naturlove, der fungerer anderledes, end det vi hidtil har troet. Ja, så vi skal bare hakke vores teorier i stykker i stedet for. Ja, lige præcis. Og vi har talt med en, som har arbejdet med det her, og som måske nok, tror jeg kan sige, hælder lidt mere til mørkt stof end til modificeret tyngdekraft, men dog med åben sind er gået ind i at analysere, om det kunne have et eller andet på sig. Og det er lektor Mads Tordal Fransen fra Syddansk Universitet. Og lad os høre, hvad han fortæller her. 5, 4, 3, 2, 1, 0, and lift off. Jeg hedder Mads Tordal Fransen, og jeg er partikel- og astropartikelfysiker på Syddansk Universitet på et center, der hedder Center for Kosmologi og Partikelfysik Fænomenologi. Så vi arbejder med at finde ud af, hvad naturen består af på de mindste og de største størrelsesskalaer, og hvordan de hænger sammen. Det var ellers lidt af en mundfuld. Kan du ikke bare lige for sjov skyld lige bryde de ting ned, der ligger i den der titel, bare hurtigt? Ja, så Center for Kosmologi og Partikelfysik Fænomenologi. Så kosmologi, det er jo studiet af universet selv, altså så universet selv som fysisk system. Og partikelfysikken er jo den fysik, der i det helt tidlige univers styrer, hvad der sker i det helt tidlige univers. Og fordi universet, vi ved, universet udvider sig, så har den her partikelfysik i det tidlige univers også været med til at styre, hvordan universet ser ud på stor skala i dag, altså hvordan galakser er blevet dannet. Og fænomenologi, det refererer til, altså til de ting, vi kan observere, eller vi måske kan håbe at observere i nær fremtid. Altså partikelfysikere kan jo godt lide at spekulere om i vanvittige energiskalaer, hvad der sker ved de allerhøjeste energiskalaer, vi overhovedet kan forestille os. Ikke? Men nogle af de ting kan være svære at teste eksperimentelt. Så vi prøver at fokusere på nogle ting, vi kan teste i nær eller knap så nær fremtiden en gang imellem.
Ja, Mads, noget af det, som I og du også arbejder med, det er mørk stof. Og det er sådan et emne, vi har været inde på et par gange her i Rumsnak før, men det er jo sådan lidt en særlig måske tilgang i forhold til den der gængse astrofysik-tilgang, du har til mørk stof, fordi du kommer med en partikelfysiker-baggrund. Vil du ikke fortælle lidt om, jamen, hvad er det, du kommer med til det her studie, den her idé om, hvad mørk stof egentlig er? Jeg prøver ligesom at kombinere to tilgange i virkeligheden, så det er jo fuldstændig rigtigt, at al den evidens, eller man skulle måske sige indicier, hvis man skulle være sådan lidt mere konservativ, og det var en retssag, vi var i gang med, at alle de indicier, vi har for mørkstof, de baserer sig på effekten af mørkstof på stor skala, ikke? I astrofysiske systemer, altså hvordan mørkstof trækker i objekter, som stjerner i galakser for eksempel, som vi kan komme tilbage til. Men det, jeg er særlig interesseret i, det er at finde ud af, hvad består det her mørkstof af? Hvad er mørkstof som partikel? Og det kan man så prøve at gå til på to måder. Hvis vi bliver på den her store skala, altså ved at studere de her effekter af mørk stof på stjerner og på galakser, som jo er effekter via tyngdekraften. Hvis vi studerer dem i detalje, kan man så alligevel få en forståelse af, hvad for noget partikelfysik, der foregår i den her mørk stofsektor, og som vi ikke kender i dag. Så det er den ene tilgang. Altså det er sådan en måde at direkte forsøge at koble den her astrofysik til partikelfysik. En anden tilgang er jo så at spørge sig selv, kan vi detektere det her mørke stof her på jorden? Hvordan vil vi kunne håbe på at detektere det? Og jeg er jo ikke eksperimental fysiker. Jeg er sådan set teoretisk fysiker. Så det, jeg er interesseret i, det er så at spekulere i med nogle antagelser om, hvad mørk stof er på partikelniveau. Hvad for nogle forudsigelser vil det så give anledning til, som måske kan testes i partikelfysiske eksperimenter. Mørk stof er specielt. Alene det, at mørk stof er her i dag, gør det specielt. Hvis man ser på alle de partikler, vi kender, så er langt de fleste af dem ustabile. Det vil sige, de var måske til stede i det tidlige univers, men de er her ikke længere i dag. Der er kun nogle ganske enkelte, der er stadigvæk her, som elektronen for eksempel, som er den ene komponent af atomet, og så protonen, som består af kvarker, den er også stabil. Så det her system af kvarker, som er protonen, er stabil. Men langt det meste er ustabil. Så det, at mørk stof er stabil, det siger allerede en masse om, hvad det er, kan være som partikel. Så hvis vi så kan definere nogle af de her sandsynlige egenskaber, så kan vi så også forsøge at udlede nogle konsekvenser, der kan testes måske i et partikeleksperiment. Så det er teoretisk arbejde. Det er antagelser, I gør, det er tanker, I gør om, hvilke partikler mørk stof kunne bestå af. Nu sagde du, at en del af jeres arbejde også kunne være på et tidspunkt at lave mere eksperimentelle undersøgelser af det mørke stof her. Ved I, hvad det kunne være for nogle eksperimenter, I gerne vil lave allerede, eller er det også et stykke ud i fremtiden? Faktisk er der eksperimenter i gang allerede. Der er både små og store eksperimenter. Så den grundlæggende antagelse er her, at der er en eller anden form for forbindelse og vekselvirkning mellem mørk stof og det stof, vi kan se, ud over tyngdekraften. Tyngdekraften er der i hvert fald, men problemet med tyngdekraften er, at den er så svag på partikelniveau, at det vil ikke være muligt at detektere. Så hvis der er en eller anden vekselvirkning mellem mørk stof og almindelig stof, så kan vi forsøge at detektere de eksperimenter. Så den første mulighed, man kunne tænke på, det var, jamen hvad med sådan nogle partikelacceleratorer, ligesom Large Hadron Collider, kunne man håbe på, at ved at banke almindelige partikler sammen, så ud over nye almindelige partikler, som Higgsen for eksempel, så bliver mørk stof også produceret. Så er problemet selvfølgelig, at når vi kalder det mørk stof, er det jo fordi, det mærker ikke den elektromagnetiske kraft. Og de fleste af vores detektorer, det vil sige, den måde vi observerer partikler på, det er netop via elektromagnetisk vekselvirkning mellem en partikel og et detektorelement. Så når mørk stof ikke har den her, så er det meget, meget svært at detektere. Så man taler om, at det man leder efter i sådan et eksperiment, det er virkelig noget, der blev væk. Altså man ser måske sådan en kollision ske, så ser man nogle partikler strømme ud på den ene side, lad os sige til venstre, ind i væggen til venstre. Og så ved vi, at der er det, der hedder impulsbevarelse. Så hvis der er noget, der går til venstre, så skal der også være noget, der går til højre. Hvis man intet ser over på den højre side af sin detektor, jamen så
kunne man måske konkludere, at ja, der må have været noget alligevel, men det var så noget, der ikke der bare strømmede igennem detektoren. Det kunne så være mørkstofpartikler. En anden måde, det kommer, hvis man tænker lidt over, mørkstofs rolle i vores galakse er jo, at vores galakse er indhyllet i det her mørke stof, fordi det skal levere en tyngdekraft, der kan holde stjernerne på plads. Så man kan tænke på det som om, at vores galakse er indhyllet i sådan en vi kalder det en halo, altså sådan en kugleformet sfære af mørkstof, for at have et simpelt billede. Og så bevæger galaksen, vi bevæger os rundt i galaksen i en cirkelbane. Så mens vi sidder her og taler, så bevæger vi os faktisk med 220 km per sekund gennem galaksen. Så det betyder i princippet, at vi oplever en vind af mørkstof, fordi vi bevæger os gennem den her mørkstof gas. Det er ikke nogen gas, men i mangler bedre ord. Med den her høj fart, så er det som om, vi oplever en vind. Fuldstændig ligesom når man forestiller sig, at man cykler ude på altså på cykelstien. Jo hurtigere man cykler, jo større vind oplever man, ikke? Fordi at man cykler gennem vinden. Det samme med os igennem den her mørkstoffordeling. Så det vil sige, mens vi sidder her og taler, så er der måske milliarder af mørkstofpartikler, der strømmer igennem os. Og vi mærker det ikke, fordi at de enten vekselvirker de slet ikke med os, eller også er det så svagt, at vi ikke kan mærke det. Men hvis vi nu byggede en meget følsom klump materiale, så kan man forestille sig simpelthen sådan et billiard eksperiment. En mørkstofpartikel kommer ind og rammer det her materiale, og skubber en lille smule til det, et lille rekyl. Og det kan man så lede efter. Det kræver, at man bygger en detektor, som er ekstremt godt beskyttet for omgivelserne, ikke? Fordi alle mulige andre ting vil forstyrre sådan en detektor. Der er kosmisk stråling, der vil banke ind, og bare termiske fluktuationer og alt muligt, fordi det er så lille en effekt, man skal kunne måle. Men det er der altså mange eksperimenter, der prøver rundt omkring i, faktisk rundt omkring i gamle miner, blandt andet nede i Italien. Fordi man vil gerne have sådan et eksperiment langt ned under jorden, så er der en masse jord over hovedet på en, der beskytter mod kosmisk stråling og andre ting, der også kunne give sig lidt rekyl. Den type eksperimenter er der mange af, og der er faktisk nogle eksperimenter, der har set nogle ret spændende hints af mørk stof igennem tiden. Desværre er der ikke nogen af de her eksperimenter, der er blevet bekræftet uafhængigt. Og det er jo sådan i fysikken, at vi tror ikke på et resultat, før der er to forskellige eksperimenter, der ser det samme. Den situation var faktisk ved at opstå i 2010, da jeg var postdoc i Oxford. Der var vi ret meget op at køre, fordi at der var et eksperiment, der i lang tid havde set nogle data, der var præcis det, man forventede af mørk stof, der skulle ramme ind i sådan en detektor her og skubbe. Og det er et ret bestemt signal, og det fluktuerer med årstiden faktisk. Der er flest mørk stofbegivenheder ved Sankt Hans. I hvert fald nede omkring Italien. og så er der færre et halvt år efter, og så stiger det igen. Så der er sådan en årstidsvariation. Og det så de, og det har de set gennem mange år. Og i 2010, der var der et amerikansk eksperiment, der lykkedes med at opnå samme følsomhed som det her italienske eksperiment, og begyndte også at se det. Og de her to resultater kunne vi vise, at de stemte faktisk overens med hinanden. Problemet er bare, at der er ikke nogen andre. Ja, så det er så to eksperimenter. Det viser så bare, at det her amerikanske eksperiment, de havde ikke helt styr på deres på baggrunds, altså den her forurening fra for eksempel kosmisk stråling og andre ting der også. Så det eksperiment er, hvad kan man sige, det resultat står ikke længere. Så situationen er stadigvæk uafklaret, desværre. Okay, it's a nice ride up to now. Men Mads, i nogle af dine nyeste artikler, der har du også arbejdet med det her, der hedder Modified Newtonian Mechanics, eller MONT. Vil du ikke fortælle lidt mere om, hvad det er, og hvad det har at gøre også med søgen efter, hvad mørk stof er? Så nu har vi jo talt om nogle af de her eksperimenter, der leder efter mørkstofpartikler, og vi må bare erkende, at vi har ikke detekteret det mørkstof som partikel i nogle af de her eksperimenter. Hvis vi gjorde det, så ville det helt åbenlyst være ligesom det ultimative bevis for, at mørkstof er en partikel. Så længe vi ikke har det, så alle de her indicier, vi har for mørkstofs eksistens, som vi snakkede om tidligere, det er jo via, hvordan mørkstof, massen af mørk stof hiver i almindelig stof, vi kan se derude i universet. For eksempel
stjerner i en galakse, hvordan mørk stof holder stjerner i en galakse på plads i deres rotationsbaner. Men det er alt sammen, så det er alt sammen effekten af tyngdekraft fra mørk stof på almindelig stof. Og den effekt er nødt til at være der, fordi alle de observationer, vi har, som vi fortolker som mørk stof, det er grundlæggende observationer af, at der er behov for mere tyngdekraft i universet, end vi kan redegøre for, ud fra den kendte tyngdekraft og det stof, vi ser derude. Ligesom hvis solen rent faktisk, altså hvis man reducerede solens masse, så ville jorden heller ikke kunne fortsætte i den bane, den har rundt omkring solen. Så ville den skulle bevæge sig langsommere. Hvis man øgede solens masse, ville den skulle bevæge sig hurtigere. På samme måde kan vi se med stjernerne, at de bevæger sig så hurtigt rundt i galaksen, der skal mere tyngdekraft til at holde dem på plads. Men det er jo netop tyngdekraft, der skal til. Og hvordan kan man få mere tyngdekraft? Ja, det kan man selvfølgelig ved at postulere, at der er meget mere stof i det her system, og så er det massen fra det her stof, der leverer tyngdekraften. Og det er så hypotesen om mørk stof. Men det kunne jo også være tyngdekraften, den var gal med. Altså det kunne jo simpelthen være, at vi ikke forstår tyngdekraften på de her størrelseskalaer. Og det er baggrunden for, at man kunne spekulere i, om det er virkeligheden af tyngdekraften, der skal modificeres. Og for lige at sætte det i kontekst, altså vi begyndte jo, ja, i bagklogskabens klare lys, havde man evidens for mørkstof allerede i 1930'erne, ikke? Men reelt begyndte man at se det seriøst i 70'erne. Indtil da havde vi målt på altså tyngdekrafteffekter på solsystemskala. For første gang begyndte man at måle på effekten af tyngdekraften på galakseskala, altså en helt ny størrelseskala. Så man begyndte at se på, hvordan stjernerne bevægede sig rundt i galaksen. Nogle begyndte så at tage seriøst den her idé ved, jamen måske er det simpelthen tyngdekraften, vi så ikke forstår, når vi kommer ud på den her størrelseskala. Og ved så at analysere alle de her data, som vi normalt fortolker i termer af mørk stof, jamen så kan man prøve at se, om det er muligt at fortolke i termer af en modificeret tyngdekraftslov. Og det begyndte man at gøre i 80'erne. Og så viser det sig, at der er tilsyneladende en ny konstant eller skala, som for alle galakser, hvor effekten, det man kunne fortolke som effekten af mørk stof, sætter ind. Men der er en eller anden skala forbundet med det her. Og det kunne så være den skala, der også styrer, hvornår tyngdekraften skal ændres. Så de her modificerede tyngdekraftsteorier, det er altså en beskrivelse, hvor indtil man når den her skala, så er tyngdekraften, som vi kender fra Newton, og når man så kommer til den her skala, så er der nogle ændringer, som først bliver tydelige i galakser. Og det er altså en accelerationsskala. Det er det lidt specielle. Og det her, det er nogle fænomener, der sker ved meget, meget lave accelerationer. Så accelerationer, det er ændringer i fart. Og de her stjerner, som vores egen sol, vi bevæger os med meget, meget høj fart. Det talte vi om før, 220 km per sekund. Men vi er også hele tiden en lille smule accelereret, og det er en ekstrem lav acceleration. Så lavt, at der ikke er nogen målinger her på jorden, der kan detektere så små accelerationer. Så der kan gemme sig en ændret tyngdekraft dernede ved de der små accelerationer. Det var spekulation. Så længe vi ikke har detekteret mørk stof som partikler, så synes jeg jo som udgangspunkt, så skal man selvfølgelig i hvert fald sådan tage sådan nogle bud, andre alternative bud, alvorligt. Altså, og så skal man selvfølgelig kritisk undersøge det. Jeg skal lige prøve at forstå det her med, at naturlovene kunne ændre sig på en større skala for eksempel. Er det analog til forskellen på den verden, vi går rundt i som personer, kan observere stof på makroniveau, og så forskellen til, hvordan ting opfører sig nede på partikelniveau, som jo også er noget, der i en eller anden grad er radikalt anderledes end den verden, vi sådan kan interagere med i hverdagen? Altså er det et tilsvarende eksempel på en skalaforskel på, hvordan naturlov eller stof kan opføre sig forskelligt? Ja, det er fuldstændig korrekt. Så hvis vi siger, vores makroskopiske verden, den er jo rigtig godt beskrevet af det, man vil kalde den klassiske fysik. Så det er Newtons tyngdelov og Ørsted og Maxwells, om man vil, beskrivelse af elektromagnetisme. Og det er de to kræfter, der styrer den makroskopiske verden, vi kender til, og den beskrivelse. Hvis man så dykker ned på mindre størrelseskala, begynder at komme ned på atomarskala eller endnu mindre, så bliver det klart, at der er nogle helt nye spilleregler, så det er det, vi kalder
kvantemekanikken, som ikke er tydelig på makroskopisk skala. Så ved at komme ned på mindre og mindre størrelseskala, så bliver det klart, at der er nogle nye spilleregler. Det modsat gør sig faktisk også gældende. Efterhånden, som man blev i stand til at observere store skalaer, i det her tilfælde solsystemet, mere og mere præcis, så blev det jo klart, at Newtons tyngdelov heller ikke galt på den skala, at der skulle noget nyt til, som er det, vi i dag kalder som Einsteins generelle relativitetsteori. Så også på større skala har vi set det her. Men Einsteins generelle relativitetsteori, det er i virkeligheden ikke rigtig størrelsesskalaen, der afgør, hvornår den bliver vigtig. Det er mere, hvor tungt og hvor tæt noget er. Altså, så hvis man har meget kompakte objekter, som neutronstjerner og sorte huller, så er Newtons tyngdelov ikke længere en korrekt beskrivelse. Så man kan sige, der kan være forskellige fysiske størrelser, når man kommer ud i ekstremerne af dem, så bryder vores forståelse sammen, altså den forståelse, vi har bygget op til et givet tidspunkt. Nedad kan det være størrelseskalaen, og med Einsteins generelle relativitetsteori er det tætheden af stof, er en måde at tænke på det på. Og med det her modificerede tyngdekraftshypotese, der er det så i virkeligheden en accelerationsskala, altså ved meget, meget, meget lave accelerationer, men dog accelerationer, så er kraften, så er tyngdekraften, så opfører den sig anderledes, end Newtons lov beskriver. Det vi så viste i den her seneste artikel, er i virkeligheden, det er i hvert fald min fortolkning, er at de her modificerede tyngdekraftslov, de simpelthen ikke stemmer overens med data. Er i hvert fald ikke dem, der er formuleret på nuværende tidspunkt. Men det betyder selvfølgelig ikke, at det ikke er en mulighed. Det kan jo bare være, at vi ikke har fundet den rigtige version af modificeret tyngdekraft. Men det, man kan sige, det er, at vi har i dag, siden 70'erne, vi har jo rigtig meget evidens for den her manglende tyngdekraft på forskellige størrelsesskaler ude i universet. Nu har vi det både i galakser, i systemer af galakser, og på størrelsesskaler af hele universet selv, altså i det, vi kalder den kosmiske baggrundsstråling. Og alle de her indicier, de stemmer, jeg skal passe på, hvordan man formulerer det, de stemmer godt overens med en grundlæggende hypotese om mørk stof. Og de stemmer ikke overens, i hvert fald ikke med de simpleste versioner, eller de versioner, jeg kender af modificeret tyngdekraft. Men som sagt, det betyder jo ikke, at det ikke kan være, det er simpelthen bare, fordi vi ikke har fundet den rigtige version endnu. Ja, hvis jeg lige skal forsøge at opsummere her fra min stol, ikke, Mads? Altså, vi kan observere, at stjerner og andre himmellegemer ikke opfører sig sådan, som de skulle gøre, hvis der ikke var andet til stede. Eller i hvert fald, hvis universet ser ud sådan, som vi kan observere det. Så enten kan det være naturlovene, som er anderledes, end vi tror, eller det kan være, der er noget mørkt stof. Og lige nu er mørkt stof måske så den tungeste, med en dårlig vittighed, tungeste hypotese, ikke? Men du har også undersøgt andre, og så i hvert fald fået sat fingeren på nogle ømme punkter i forhold til en forklaring, der siger, at vi skal modificere vores forståelse af hvordan tyngdekraft i virkeligheden fungerer. Det vi er ude i at undersøge nogle forskellige forklaringsmodeller på det, vi kan se derude, nemlig at tingene ikke opfører sig sådan, som de egentlig skulle i gåseøjne. Er det rigtigt? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Altså, nu har vi talt meget om mange detaljer, og det kan måske lyde kompliceret og indviklet, men i sidste ende er det jo, vores beskrivelse af naturen er jo fuldstændig simpel, som du også ridser op der, ikke? Vi har en teori, og enten stemmer den overens med observation, eller også gør den ikke. Her har vi en situation, hvor den altså ikke stemmer overens med observationerne. Men den her teori, hvad består den af? Den består af to elementer. Den består af stof og kræfter, eller naturlov, som du sagde. Ikke? Så hvis vi har vores teori, som er en eller anden beskrivelse af stoffet, en eller anden beskrivelse af kræfterne, og det ikke stemmer overens med observationerne, jamen så er den gal med, enten er den gal med stoffet, eller også er den gal med kræfterne. Eller også så er naturen ondskabsfuld, og så er den gal med begge dele. Det er selvfølgelig også en mulighed. Ja, det kan også være en mulighed. Og det er der faktisk nogen, der også kigger seriøst ind i. Men helt generelt er der de to muligheder. Så Mads,
lige nu så er mørk stof en partikel, er det tyngdekraften, vi skal blive klogere på, hvad er vekselvirkningen med de her forskellige kræfter? Der er jo mange forskellige muligheder. Men hvad med for dig? Hvad er næste skridt i din forskning om for simpelthen at blive klogere på, hvad er det her mørke stof for noget? Ja, så igen, så vi har snakket om det her med, at man skal selvfølgelig holde mulighederne åbne for, at det både på den ene side kan være potentielt være modificeret tyngdekraft og partikler, men altså alt overvejende sandsynligt, når man tager summen af de indicier, vi har for mørke stof, er, at det er en partikel. Det der er interessant for mig i øjeblikket, det er, at hvis man kigger på, hvordan mørk stof påvirker stjerner i galakserne, så plejer vi at slutte os til evidensen for mørk stof ved at se ud på store radier, hvor vi kan se, at stjernerne bevæger sig alt for hurtigt, og de bevæger sig alt for hurtigt på en helt bestemt måde fra galakse til galakse. Og deraf slutter vi os, at der må være mørk stof, som ikke mærker den elektromagnetiske kraft, men mærker tyngdekraften, påvirker andet stof med tyngdekraft. Hvis man begynder at kigge længere ind mod, hvordan tingene opfører længere ind mod centrum af galakserne, så bliver hele billedet mere mudret, fordi der foregår mere derinde, så det er svært at skelne eventuelle effekter af mørk stof fra kompliceret dynamik af gas og stjerner. Men der er noget, der tyder på, at de foretrukne modeller for mørk stof og de forudsigelser, man får fra mørkstof ved at prøve at simulere mørkstof i computer, ikke helt stemmer overens med, hvad der foregår derinde i centrum af galakserne. Og det er netop noget, der kunne tyde på, at der er en eller anden ny form for vekselvirkning. Mørkstofpartiklerne imellem, eller mellem mørkstof og almindelig stof. Så det, der lige nu for mig er super interessant, det er at prøve at forstå de her data lidt bedre og forstå, hvad for nogle observationer vi kan lave tættere ind mod centrum af galakser, tættere ind mod centrum af galaksehobe til at forstå den her lidt mere komplicerede dynamik, og så prøve at knytte det til nogle partikelegenskaber, vi måske kan teste i eksperimenter. Og det interessante er, at det billede, der tegner sig lige nu, det er, at det måske er en eller anden form for ny naturkraft ved relativt lave energier, der er på spil ved relativt lave energier. Og det betyder, at vi måske kan bygge nogle mindre, men mere præcise eksperimenter, der vil kunne teste det her. Altså måske behøves vi ikke at gå ud til de her kæmpe store partikelacceleratorer, som er enormt dyre og tager mange, mange år at bygge. Hvis vi skal forstå mørk stofs partikelfysik, måske har vi brug for snarere nogle mindre eksperimenter, men med meget, meget høj præcision, der kan måle de her lave energier. Måle de her detaljerede effekter ved lave energier, som mørk stof måske kan bidrage til. Så Mads, når du har styr på det, så tales vi ved igen. Skal vi ikke bare sige det? Jo, det lyder godt. Det er en aftale. 5, 4, 3, 2, 1, 0, and lift off. Og det fortalte altså her lektor Mads Tordal Fransen fra Syddansk Universitet. Ja, og så er det her, hvor vi nogle gange vil tage et lytterspørgsmål, men vi vælger simpelthen i stedet for at bruge tid på at gå i gavehumør herinde på redaktionen. For nylig der udløjede vi jo vores berømte og berygtede Mars-puslespil til en modig lytter, der mente, det ville tage en uge i sommerhus og lægge de 1000 brikker. Det tror jeg i hvert fald ikke er for meget. Mm-hmm. Så held og lykke til Stine, og Stine ved også, at hvis det ikke lykkes, så skal det videre til en anden stakkel, som kan få lov til at slås med det her Mars-puslespil. Det evige puslespil. Ja, det er frygteligt. Men det er ikke slut endnu, fordi nu har du, ja dig derude lige nu, der lytter, nemlig også muligheden for at vinde 2 billetter til Dansk Arkitekturcenter, som frem til den 4. september her i år, udstiller Månehabitatet fra Saga Space Architect, som vi jo har besøgt og talt med et par gange her i Rumsnak, og når ja, så bliver de også kendt fra en lille dokumentarserie på noget, der hedder DR, men det var selvfølgelig Rumsnak, der var først. Selvfølgelig. Ja, og for at deltage i konkurrencen om de her 2 billetter, så skal du skrive et lytterspørgsmål til os, og så udvælger vi det bedste til at svare på i næste episode, og den lytter får så udover forhåbentlig også et fyldestgørende svar, 2 billetter altså til udstillingen på Dansk Arkitekturcenter her i København, så man skal også lige vide på forhånd, at man har mulighed for at komme til København eller forære billetterne videre til nogen, der er i København, altså inden starten af september for at se den her udstilling med Saga Rumarkitekterne. Så skriv til os på Twitter eller Facebook eller LinkedIn eller send en mail til info@rumsnak.dk med dit
lytterspørgsmål, så trækker vi lod og skal gøre vores bedste for at svare. Og med det er Rumsnak landet for denne gang. Ja, og næste gang skal vi endnu en gang ud i den virkelige verden, hvor vi skal undersøge 3D-print uden for jordens atmosfære. Det gør vi, når vi blandt andet taler med en rumarkitekt fra tegnestuen Big. Og hvis man ellers i mellemtiden gerne vil vide mere om Rumsnak, så kan man finde os som sædvanligt på Facebook og på Instagram. Og vi har også en lille butik med Rumsnak merchandise, som du finder via rumsnak.dk. Ja, og husk også at tjekke show notes til podcasten, hvor vi linker til mere information om dagens emner. Hvis man har spørgsmål eller kommentarer, et indslag til vores konkurrence her, så kan man altså også skrive til os på Twitter med hashtagget Rumsnak, eller direkte til mig. Jeg findes på @tina_ibsen. Og jeg hedder Anders, stadig 4ND3RS på Twitter. Vi tager altid meget gerne imod input og idéer, og husk, hvis du synes, det har været spændende at lytte til Rumsnak, så er du altså meget velkommen til at dele med familie, venner og andre nysgerrige derude. Og som jeg også plejer at sige, så giv os endelig en rating inde på Apple Podcast. Det hjælper andre med at finde frem til os, og vi har allerede rigtig mange lyttere derude, som vi er glade for at have, men hey, der er plads til flere. Det er der nemlig. Rumsnak støttes af Novo Nordisk Fonden og bliver produceret af Podlab. Jeg hedder Tina Ibsen. Og jeg hedder Anders Høgh Nissen. Tak for denne gang. Stand back here.